øvelsen er den ideelle væremåde. Og som jeg lige talte med Grete her for lidt siden, så kunne jeg bare sige, at vi skal vise stor næstekærlighed, elske Gud over alle ting og sin næste som sig selv, og ellers tilgive. Men så let er det jo ikke, så derfor har jeg lavet sådan en lille vej, eller nogle råd til, hvordan man måske, i hvert fald ifølge viden om Martinus, kan komme frem til det resultat. Og jeg havde sådan lidt med titlen, den ideelle væremåde, og så tænkte jeg, den ideelle føde. Martinus har skrevet bogen om ernæringens forskellige faser. Og der beskriver han jo også, hvordan at man tidligere har fået den mest primitive og grove føde, som passede ind på den fysiske og åndelige udviklingsstandard, som menneskene befandt sig på det tidspunkt, og frem til den udvikling, vi er kommet frem til i dag, med en mere forfinet organisme, og den er ikke mere i stand til at tåle den dominerende animalske ernæring, som desværre er en af hovedingredienserne i de fleste menneskers ernæring. Og derfor synes jeg, man godt kan lave en sammenligning med udviklingen af vores væremåde, som også kommer igennem nogle faser, alt efter hvilken kultur man er i. Og vi er jo heldigvis i en kultur, hvor humanisme og menneskerettighederne bliver så nogenlunde respekteret. Men vi står jo også i en brydningstid, både inden for vores kultur, vores ernæring og vores samfundsforhold. Og der kan man jo se den tegn, vi ser i vores, i både medierne og i debatter i dag om polforvaltningen, som vi kender en analyse af fra Martinus, og som vi kan se, at mange mennesker, de udtrykker, og det viser sig jo især inden for bevidstheds- og væremådens udvikling. Men for at begynde at øve sig i den væremåde med Martinus' analyser som rettesnor, så forudsætter det jo, at man kender Martinus' værk og har taget det til sig, som man kan bruge, som Martinus også selv anbefaler. Og Martinus, han giver en rigtig god vejledning i fordringer. Skal jeg stå lidt mere stille? Martinus, han giver en rigtig god vejledning i fortalen i Livets bog 1, styk 15. Der understreger Martinus, og det er så et citat, at gøre den studerende bekendt med, hvor uendelig stor en forståelse, tolerance og frihed hans opfattelse af, og dermed hans holdning til livets bog, vil blive til del ud fra den kilde, fra hvilket nævnte bog er udgået. Således at hans egne tanker, meninger og synspunkter ikke på nogen måde skal blive dogmatisk bundne. Og en videre fra fortalen, da livets bog udgør en genfortælling af oplevelsen af den altomfattende livets religion, og er dermed manifesteret med det formål at stimulere udviklingen af individet selv og individets evne til selv at forstå, nævnte religion, således at det selv kan blive i stand til, ikke ud fra livets bog, men ud fra livets egen direkte tale, selv at skue, hvad det må og ikke må. Og ligesom vi kender naturlovene, som vi med sikkerhed ved virker, uanset om man tror på dem eller ej, så giver Martinus os med sit værk livets love, der er lige så ufravigelige og gælder for alt og alle. Og efterhånden, som man kommer til forståelse af disse love, får vi samtidig et nyt, fuldstændigt verdensbillede, der viser os et evigt udviklingsforløb og et helt nyt perspektiv i forståelsen af livet. Og Martinus fører os med klar tale og med logiske argumenter frem til at forstå og få svar på de store spørgsmål, som søgende mennesker står med i livet, nemlig livets mening. Hvor kommer vi fra? Hvor går vi hen? Og hvor er retfærdigheden? Om livets mening er Martinus' svar meget enkelt. Vi skal opleve livet, og vi skal udvikle det, og udvikle os.
Og hvor kommer vi fra? Vi er evigt eksisterende væsener i et evigt udviklingsforløb, i det spiralkredsløb, der lige netop passer til vores udviklingsniveau og vores sanseevner. Og i vores nuværende spiral, der kommer vi fra den åndelige verden ind i mineralriget og videre i planteriget, hvor vi begynder at udvikle vores sanseevner i den fysiske verden. Og videre i dyreriget, hvor vi knyttes og indvikles mere og mere i materien og udvikler en stærk individualitetsfølelse og egen kærlighed og selv og en stærk selvopholdelsesdrift. Nu hvor vi er på vej ud af mørkets zone i den del af spiralkredsløbet, vi netop nu gennemlever, der kommer vi jo frem til det rigtige menneskerige, hvor det ikke mere skulle være egoismen, men altruismen, der bliver den fremherskende. Og hvordan med retfærdigheden? Som man sår, skal man høste, det lød allerede fra Jesus for cirka 2.000 år siden. Og det er jo en livslov, der stadig gælder. Og ordet karma, det betyder årsag og virkning. Og med livets direkte tale til det enkelte menneske, så kommer denne livslov frem og derved forandrer personens væremåde. Samtidig med, at man fra Martinus' analyser får principperne for reinkarnation, og der kommer retfærdighedens hårfine balance helt til syne. For mig blev forståelsen af Martinus' åndsvidenskab mit livs største gave. Mit liv fik en helt anden mening, min vrede over verdens uretfærdighed blev bearbejdet, og helt nye perspektiver om livet, og ikke mindst livets overordnede retfærdighed, begyndte at trænge det ind til en større og større forståelse, og selvfølgelig også med påvirkning af ens væremåde, som man så godt, som man nu evner og formår. Så det er svært at fremhæve noget, der er mere vigtigt end andet i Martinus' store værk. For mig har symbolerne været som at se stor kunst. De gør jo netop det, hvad stor kunst kan, nemlig at give beskueren en åndelig inspiration, og fra de unikke symboler er der en guddommelig udstråling. Og i tilgift så får man jo samtidig fra Martinus' værk og hans symbolbøger den fulde forklaring, og derved forståelse af grundenergierne, som er den bagvedliggende varierende evig energi. Med symbolerne får vi ligesom en guide, der viser os til at finde rundt i den åndelige verden. Jeg har ikke taget nogen symboler med, fordi jeg har taget papir med, og ikke min computer. Jeg vil fremhæve et af symbolerne, der bliver meget vigtigt for mig, nemlig at forstå begrebet Gud og hvad Gud er. Og det symbol nummer 7, livsenhedsprincippet, det har været en af mine store aha-oplevelser. Det har givet mig det første glimt af guddommens eksistens. Det står der for eksempel i en af symbolforklaringer, og det synes jeg, det passer rigtig godt. Og det er forståelsen af vores plads i det evige spiralkredsløb. Og forståelsen af, at alt skabt er livsenheder eller væsener med én undtagelse. Men alt andet følger de samme principper. Og nu har jeg så skrevet lidt om altså selve symbolet, fordi ellers skulle jeg jo stå og vise det. Men ja, I får det på skrift og på tale. Og det betyder, at vi er, nu skal jeg lige have startet rigtigt, fordi at være et mikrovæsen i et makrovæsen, samtidig med, at væsenet er et makrovæsen for mikrovæsener, op i stor skala, så meget vi nu kan fatte om universet eller makrokosmos. Og ned i mikrokosmos,
bund, hvor vi nu med den videnskabelige udvikling kan analysere os frem med elektromikroskoper og matematiske modeller, så forståelsen næsten er kommet ned til den grænse for, hvad man kan analysere. Og så er der den ene undtagelse fra det princip, og det er den altomfattende guddom, der indeholder alt og alle. Der findes intet over, under eller ved siden af guddommens altomfattende væsen, og hvis primære og sekundære bevidsthed med det guddommelige skabeprincip er som den bagvedliggende årsag til alt eksisterende. Så kan man jo ved analysernes hjælp prøve at forstå og øve sig i at elske Gud over alle ting. Tænke på, at Gud er alt, hvad man møder i livet. Det ubehagelige, som man tvinges til at forholde sig til og prøve at klare på bedste måde. Og med Martinus' råd om og bønnens kraft, kan man ikke undgå at føle sig. Og der med bønnens kraft, der kan man undgå at komme til at føle sig som et martyr eller et offer for sin skæbne. Og Martinus giver mange steder i sit værk gode råd om brug af bønnens kraft. Og i et af sine symboler, der er der en klar analyse om, hvordan man får hjælp fra den åndelige verden. Og det er et af de symboler, der også bliver kaldt campingpladsen. Og jeg kan ikke lige huske, hvad nummer det har. Men det giver en rigtig god forklaring på, hvordan der er åndelige væsener, der kan komme og stå i en bil, hvis man har de store problemer. Og min kontakt til Gud er faktisk en stor tak og taknemmelighed. En tak for det liv, jeg har, og for den hjælp, der er kommet til mig. Og man kan gøre sit bedste, og man kan lade være med at bebrejde andre. Og man kan prøve at acceptere den udvikling i verden, som vi er en del af, og prøve at forstå og have tillid til, at der er en overordnet plan, som forsynet styrer. Og når man følger verdens situation og de begivenheder, man møder i den daglige nyhedsstrøm, så kan man godt indimellem synes, at det kunne man godt forholde sig til med en vis distance. Og der har jeg et udsagn, som jeg lige vil komme frem til. Et udsagn, jeg holder rigtig meget af, som jeg også kender fra min nordjyske hjemmeegn, og som jeg også har mødt i Martinus' værk, nemlig, der skal skarp lud til skurvede hoveder, og dem er der jo et par stykker af rundt omkring i verden. Til slut, så vil jeg ønske, at det lys, Martinus' åndsvidenskab har beriget os med, må få de bedste betingelser i vores udvikling og væremåde frem mod det rigtige menneske. Tak.